Udforskning kan betyde flere ting. Man kan tale om de europæiske opdagelsesrejsende, der udforskede og kortlagde jorden. Man kan tale om den mere moderne udforskning af rummet og udforskning af de dybe have. Men i dag skal vi tale om anden slags udforskning. I dag skal vi ikke udforske steder og ting. I dag skal vi udforske mennesker. Anerkendende udforskning er en metode og tilgang, som efterhånden bliver brugt mange forskellige steder. Det gælder store virksomheder, foreninger, konsulenter, sygehus osv. Også i børneopdragelsen er den slået igennem. Men hvad er den anerkendende udforskning egentlig? I den her video vil jeg kort beskrive de 5 elementer, som udgør den model, vi kalder for huset. Modellen er en af mange til at forklare anerkendende udforskning, men den skal på ingen måde tolkes som den eneste sandhed. Men modellen er dog et godt udgangspunkt at bygge videre fra. Det første element i huset er det positive fundament. Man kan sige, at alle de andre elementer bygger på, at det positive fundament er til stede. Når det positive fundament er til stede, vil det sige, at man i udgangspunktet går til alt med et positivt mindset, ligegyldigt om det er mennesker, opgaver, oplevelser eller andet. Det betyder ikke, at man ikke må være kritisk, men mere at man forsøger at finde de positive sider af noget, i stedet for at lede efter de negative. Det næste element er det styrkebaserede fokus. Som sagt bygger dette element på et positivt fundament. Her handler det om, at man forsøger at finde og arbejde med menneskers styrker frem for deres svagheder. Det gælder både dine egne og andres menneskers styrker. I den anerkendende udforskning forstås styrker ikke kun som noget, man er god til, men også som noget, man får energi af. Og det er blevet påvist af flere studier, at arbejde med styrker er mere effektivt til at udvikle mennesker, end det er at arbejde med svagheder. Det tredje element hedder generative processer. Det er et lidt kringlet navn, som kan være lidt svært at forstå. Generativ betyder, at det skaber eller udvikler noget. Så når vi taler om generative processer, er det typisk udviklingsprocesser, vi taler om, og ofte er det i den anerkendte udforskning personlig udvikling, det handler om. Her foregår de generative processer inde i mennesker og kan støttes på mange forskellige måder, blandt andet gennem vejledning, refleksion, øvelse, aktiviteter og meget mere. Den sidste søjle er den anerkendende tilgang. Men hey, var det ikke det hele handlede om? Ikke helt. Hele modellen her beskriver den anerkendende udforskning, som består af alle elementerne, mens den anerkendende tilgang er en tilgang, der ikke nødvendigvis indeholder de tidligere elementer. Den anerkendende tilgang er grundlæggende en måde at møde andre mennesker på. Med en anerkendende tilgang tror man på, at andre mennesker har de bedste intentioner i det, de gør, og man prøver at se de positive i andre menneskers handlinger. Det her er en meget overfladisk beskrivelse, og der er meget mere til den anerkendte tilgang, men det fortjener næsten sin egen video. Sidst men ikke mindst har vi taget på huset. Taget består af det narrative fællesskab. Narrativ betyder fortællende, som man kunne også godt kalde det fortællingernes fællesskab. Det narrative fællesskab bygger nemlig på alle de fortællinger, der holder os sammen. Det kan være fælles oplevelser og interne jokes, men også fortællinger om, hvem man er som gruppe. Det kan være en fortælling om, hvilke værdier, der definerer gruppen, eller hvordan man opfører sig i gruppen. At det narrative fællesskab er taget, kan både tolkes som, at det bygger på alle de andre elementer, men også som, at det er det, der beskytter og holder vejen, så at sige, ude af huset. Nu er alle delene på plads, og huset er blevet færdigbygget. Jeg har kun lige fået kras i overfladen på, hvad anerkendende udforskning egentlig er, og hvert element fortjener i virkeligheden sin egen video. Men nu har jeg forhåbentlig en idé om, hvad det hele handler om. Grundlæggende kan man jo sige, at den anerkendende udforskning er en måde at gå til udvikling, mennesker og fællesskaber med et positivt udgangspunkt, hvor man fokuserer på det, der virker, og bruger færre kræfter på det, der ikke virker.